Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjærs med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Velkommen til Kunstkalenderen. Abildgaards familie fik jo stor betydning for ham, også karrieremæssigt, og hen imod slutningen også som motiv. Men hvordan var familien? Den var, som så mange andre, fyldt med omsorg, kærlighed, og så også et par ordentlige mavepuster. Dagens spørgsmål: hvad med familien? Her er hans mor, Anna Margrethe. Og hun skriver et meget rørende brev, mens Abildgaard er i Rom. Han har været væk i 4 år af de planlagte 6. Og hun skriver her: æbleskiver skal jeg gemme til dig i 6 år, men bliver du længere borte, så får du ikke en, til så bliver de for gamle, og jeg bliver også så gammel, at jeg ikke kan bage nogen friske i stedet for de gamle. Nå. Og så skriver hun også videre: jeg skal hilse dig fra din far. Han er endnu ikke kommet hjem fra sin rejse. Han er gudskelov frisk og befinder sig vel ved at rejse til han er friskere, når han rejser, end når han er hjemme. Ja, det er jo en erkendelse. For faren, han rejste meget om sommeren. Han var arkivtegner og tegnede monumenter, gravsten, mindesmærker rundt i hele Skandinavien. Her er faren, Søren Abildgaard, og han skriver også breve til Abildgaard, mens han er i Rom, og blandt andet laver vores billede. Han skriver blandt andet: det bekymrer os, at du på din landrejse fra Livorno til Rom er blevet angrebet af så stærk en diarré. Ja, man kommer vidt omkring. P.S. Har kære søn fået de bøger og den kikkert, som med skibs lejlighed blev der tilsendt i en forseglet kasse fra Helsingør. Og kikkerten skulle Nikolaj bruge i Rom, for noget af det, han lod sig inspirere af, var jo loftsmalerier, og de hang pænt højt op. Her er et af brevene fra faren, meget fint og sirligt. Og så gjorde man jo det, at man forseglede det med et laksejl, og der var så også præget i det. Det er farens laksejl, hvor der hernede står: non vi sed art. Ikke for magten, men for kunsten. Faren Søren var virkelig også et oplysningsmenneske, så hellere dannelse end magt. Familien boede i Skidenstræde. Det hed det ikke, det hed Krystalgade, men det lugtede ikke så godt, så man kaldte det Skidenstræde. Fra 55, da Abildgaard er en stor knejt, og så rykker de efterfølgende over i det her hus i Borgergade. Her er et billede fra opgangen, hvor hans forældre boede. Huset eksisterer ikke med, det blev revet ned i 1940'erne. Og så havde han en bror og 2 søstre, Grete og Anne, og broren Peter Christian. Han var dyrlæge, og han blev meget populær hos de kongelige, fordi han på et tidspunkt, hvor der udbrudt en eller anden form for sygdom i stalden, redder de kongelige heste. Senere bliver han også grundlægger af veterinærskolen. Søstrene gør lidt opmærksom på i nogle af de breve, de sender, at de er bekymrede for moren. Broren giver et godt råd: husk at gøre så mange venner som muligt. Og det her er så et brev, som en af søstrene har skrevet. Og prøv at lægge mærke til den her meget, meget fine grafiske form. Og så skrev man jo inde i brevet, eller kuverten. Så på bagsiden har man skrevet det her. Og så kunne de så snakke sammen. Goddag, Nikolaj, hvordan går det? Det går meget godt. Nikolaj bliver gift i 1781 med Anna Maria Oxholm. Og de får et barn, Marcus Aurelius, opkaldt efter filosofkejseren. Det er sådan, at Anna Maria er meget forelsket. Det er så ikke lige i manden Nikolaj Abildgaard. Det er så i en anden. Og i 84, der smutter hun afsted med kammerherre Reinhard von Eppingen og vender aldrig tilbage. Og det bliver en meget langtrukken skilsmisse, som først ender i 1789. Og inden da er deres fælles barn, Marcus Aurelius, desværre død som 4,5-årig af strubehoste i 86. Relativt sent i livet, som midt-50'erne, møder han sit livs store kærlighed, nemlig Juliane Marie. Og de møder hinanden i Horsens ved det russiske hof. Det var sådan, at Danmark lagde hus til en del af zarfamilien, som ikke var så ønsket i Rusland. Ja, det var dengang. De møder hinanden i vinteren 98-99, for Juliane Marie er ansat der. Og hun er altså på det her tidspunkt gift og
er noget yngre. Hun er 33 år yngre end Abildgaard. Men selvom hun er gift med hofjunkeren Andreas Haug, så vil hun bare skilles. De bliver så skilt, og Nikolaj og Juliane kan giftes den 15. i 4. 1803. Og så kommer datteren den 15. i 10. 1803. Altså 6 måneder efter. Det vil sige, på det tidspunkt varede graviditeten ikke mere end 6 måneder mod de nuværende gældende 9. Eller også er de gået i gang lidt tidligere. De får 3 børn i det hele. I 1805 kommer sønnen Nikolaj, opkaldt efter faren, og i 1807 kommer sønnen Peter Christian, opkaldt efter onklen. De er utrolig glade for hinanden, og Nikolaj skildrer Juliane Marie igen og igen her og der siddende gravid i en stol. Og hun bliver også en del af et meget væsentligt værk. Abildgaard skaber 4 store malerier, tager udgangspunkt i fortællingen Pigen fra Andros, som er skrevet af en græsk forfatter, Terens. Og her viser Abildgaard dels sin store interesse og kunnen inden for arkitektur, men han placerer også familien i et af værkerne. Herover kan man ane en lille familie, og det er Juliane Marie, en af deres børn, og her står Nikolaj Abildgaard og deres hund, som her er konverteret til en løve. Han er utrolig glad for den her kærlighed, og han skaber et sommerhus, som de også kan bruge noget tid i, nemlig Spurveskjul. Et pænt, lækkert sommerhus, og det er også her, at han tilbringer den sidste tid. Det er her, han dør i 1809. Så på spørgsmålet om, hvad med familien? Ja, den var der. Der var masser af kærlighed, der var også lidt modstand, men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.